og tak fordi jeg må komme og holde Sankt Hans tale her i Gilleleje igen i år. Ja, jeg kan ikke, altså jeg tror, der er nogen, der skal skrue op. Kan man godt høre det? Det er så fint. Jeg tænker ikke, vi får en smukkere kulisse til en Sankt Hans aften, end vi har i dag. Vi fejrer traditioner, samvær og naturens skønhed. Men i dag der vil jeg også tale om et lidt alvorligt emne, der påvirker mange børn og unge i vores tid, nemlig mistrivsel og presset fra sociale medier. Men før vi dykker ned i det, så lad os kort mindes historien bag Sankt Hans. Sankt Hans, eller Johannes Døberen, er en skikkelse, som mange af os måske kender fra Bibelen. Johannes Døberen var profet, der døbte Jesus i Jordanfloden og prædikede om omvendelse og fornyelse. I gamle dage tændte man bål på denne aften for at fejre Johannes Døberens fødselsdag, som faldt tæt på sommersolhverv, en tid, hvor dagene er længst og natten er kortest. Bålet symboliserer lyset, der sejrer over mørket og bragte mennesker sammen i fællesskabets ånd. I dag lever vi i en tid med konstant udvikling og selvoptimering, hvor der er et enormt pres for hele tiden at forbedre sig. Svend Brinkmann skriver om dette pres som en slags udviklingstrang. Vi skal hele tiden være bedre, hurtigere, klogere og smukkere. Denne konstante jagt på selvforbedring kan føre til stress, angst og depression, især blandt unge, der er i gang med at finde deres plads i verden. Når vi hele tiden stræber efter mere og bedre, så glemmer vi ofte at værdsætte det, vi allerede har, og det, vi allerede er. Sociale medier spiller en stor rolle i at forstærke dette pres. Unge og ældre bliver dagligt bombarderet med billeder og historier om det perfekte liv, der kan få os til at føle os utilstrækkelige. Det konstante sammenligningspres kan føre til en følelse af aldrig at være god nok, hvilket kan have alvorlige konsekvenser for vores mentale sundhed. Vi ser et idealiseret billede af andres liv, mens vi kender alle nuancerne i vores eget. Det kan skabe en skæv virkelighedsopfattelse og en følelse af ensomhed og utilstrækkelighed. Derudover er der et pres fra forældre, som ser deres børn som projekter, der skal formes og optimeres, snarere end som individer, der er en del af flere fællesskaber. Mange har en tendens til at se deres børn som en forlængelse af deres egne ambitioner, hvilket kan lægge en enorm byrde på de unge skuldre. Dette pres for at præstere kan forhindre børn og unge i at opleve og forstå, at det er helt naturligt at føle sig ked af det eller utilstrækkeligt. At lære at være i svære følelser er en vigtig del af at vokse op, og det er vigtigt at anerkende, at det at være ked af det, ikke nødvendigvis er en sygdom, men en del af livet. En anden bekymrende tendens er brugen af diagnosesprog blandt unge mennesker. Det er som om, vi har mistet evnen til at håndtere almindelige menneskelige følelser uden at sygeliggøre dem. Hvor man førhen talte om at have sommerfugle i maven, når man skulle til eksamen, så taler de unge nu om, at de er ved at få et angstanfald. Denne patologisering af helt normale følelser gør det sværere for unge at navigere gennem livets naturlige udfordringer og lære at håndtere dem på en sund måde. Det er vigtigt, at vi som samfund erkender denne problematik og arbejder på at skabe en mere bæredygtig og sund kultur. Vi skal lære vores børn og unge, at de er gode nok, præcis som de er. At det er okay ikke altid at være perfekt, og at fejl og udfordringer er en naturlig del af livet. Vi skal værdsætte dem for, hvem de er, og ikke kun for, hvad de opnår. Som forældre, lærere og rollemodeller kan vi gøre en forskel ved at skabe et trygt og støttende miljø. Vi kan opmuntre til ærlig og åben kommunikation, hvor de unge føler sig set og hørt. Vi kan også tage ansvar for vores eget brug af sociale medier og være bevidste om, hvordan vi fremstiller vores liv online. Ved at dele ærlige øjeblikke og ikke kun polerede højdepunkter, kan vi hjælpe med at skabe et mere realistisk billede af livet og reducere følelsen af utilstrækkelighed.
Når vi i aften samles om bålet, er det ikke kun for at fejre traditionen, men også for at minde os selv om de grundlæggende værdier i vores fællesskab. Bålet symboliserer ikke kun lyset, der sejrer over mørket, men også den varme og nærhed, vi finder i hinandens selskab. Det er en tid til at sætte os ned, kigge op fra vores skærme og genoprette forbindelsen til hinanden. Når vi sidder sammen og deler historier, sange og latter omkring bålet, styrker vi båndene imellem os og minder os selv om vigtigheden af ægte menneskelig kontakt. Det er i disse øjeblikke af hygge og nærhed, at vi virkelig kan genopdage interessen for hinanden. Ved at være til stede og lytte aktivt, kan vi støtte vores børn og unge og vise dem, at de ikke er alene i deres udfordringer. Vi kan skabe et miljø, hvor de føler sig trygge til at dele deres tanker og følelser, uden frygt for at blive dømt eller misforstået. Lad os bruge denne aften som en påmindelse om, at vi skal værne om vores børn og unge. Lad os stå sammen om at skabe en verden, hvor de kan trives og vokse, uden konstant at skulle leve op til urealistiske forventninger. Ved at prioritere tid sammen og skabe meningsfulde forbindelser, kan vi hjælpe dem med at navigere gennem livets udfordringer med større selvtillid og modstandsdygtighed. Så lad os nyde bålets varme og fællesskabets styrke, og husk på, at det vigtigste er at være til stede og være ægte, både over for os selv og over for hinanden. Lad os værdsætte de små øjeblikke af nærhed og fællesskab og bruge dem som byggesten til et stærkere og mere fællesskabsorienteret samfund. Tusind tak, fordi I havde tid til at lytte til mig, og rigtig god sankt hans, og rigtig god sommer. Tak for ordet.